godt dreng. Sådan der. Kom, skat. Aske. Aske, kom. Kom, dreng. Ja, hvad er det, der er lavet derhenne? Ja, det var bare nogle mennesker, ikke? Det var bare nogle mennesker, skat. Ja, det er dig selv, der har lavet en prut der. Kom, skat. Ja. Kom, dreng. Sådan der. Og det er godt, skat. Og det er godt, dreng. Tak for det.